Engang var der øde og tomt. Men Gud skabte jorden på 6 dage og hvilede på den 7. Og Gud så, det var godt, og han sagde til dem, bliv frugtbare og talrige på jorden. Men der skete noget mørkt og koldt kom ind i det ellers dejlige paradis. Den snedige slange spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, I ikke må spise af træerne i haven? Hun tog en bid af det forbudte frugt og gav os sin mand det. Mord, krig, ufred. Alt dette, fordi vi vil være klogere end Gud og bære nu konsekvensen af synden på jord. Gud ønsker at have fællesskab med dig, og han er som en hønemor, der samler sine kyllinger under vingerne. Han sendte sin eneste søn for at redde dig og mig. Og Gud elskede verden, blev menneske, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes. Han døde, opstod på 3. dagen, åbnede himlen, og det er nu muligt at få fred med Gud.